Undskyld for den der epic intro, som vi lige lavede der. Ja, fordi jeg er bare sådan den nye Robin Hood her. Musikken var også ret fed. Jeg er nødt til at finde noget epic musik til at sætte på. Kæft. Okay. Look at that. Vi laver en vlog på min nye kanal. Nu skal jeg lige prøve at skyde Peter. Ja, vent lige. Okay, fuck, du er dårlig egentlig. Okay, prøv lige at holde kameraet, så skal jeg lige skyde. Jeg står lige på skateboard. Det er rigtigt. Du har sådan en bil. Der kommer sådan en bil. Fuck. Nå, han kan ikke grine. Jeg var sådan mat. Sådan lidt mat. Hallo, kan vi ikke gå over et eller andet sted, hvor der er flat, hvor vi kan skate? Hallo, kan vi gå over i, hvad er det? Kan vi gå over der, hvor vi går på? Der på den der vej, fordi der er nemlig, der er en vej. Jeg skal lige have min telefon med, så... I'm Robin the Hood. Fordi så kan vi også stå på skate. Hvad? Nej, du skal bare... Jeg skal ikke finde. Jeg er Robin Hood. Okay. Så kommer vi tilbage lige om lidt efter kortet. Optag den? Ja, det gør den sgu. Vi er tilbage. Hvad skal jeg sige? Velkommen. Hvad skal jeg sige? Det her det er Web Reunions på min kanal. Ja. Hvis I ved, hvem Web er, som I ikke ved. Nej, hallo. Skatervlog. Fuck. Okay, altså... Kommer vi? Om vi kommer? Vi kommer lige. Men det stopper jeg lige med, Emil. Du må godt tage skateboardet. Som skateboard, man. Hallo, hvad vil han have? Hvad? Hvad vil vi have? Hvad vil vi have? En 50 øre? Wow. Jeg har alligevel sådan en milliard. Nu kan jeg kigge, Tommy. Jeg har alligevel sådan en milliard. Emil. Du skal have den fod, du står med. Den skal du have forrest. Prøv at se, hvor mange penge jeg har endnu. Ja, hør lige her, for det larmer ikke sådan. Nej. Jeg har bare sådan 2,5 kroner. Okay, ikke så langt frem. Du skal omkring have foden på de der... Ja, sømmene. Look at Emil's skating awesomeness. Jamen, du skal filme på dig selv. Wow, det er en dejlig lille tur, jeg går i dag. Ikke? Prøv at se her. Så Emil har lavet en wannabe kickflip. Emil havde only wannabe Tony Hawk. Vi kan bare se på hans tøjstil med LA Trainer og det hele. Ej, det må vi ikke sige, fordi så er det så... Ej, det bliver frygteligt. Prøv at se her. Emil, hvad hvis man bare snakkede om et om sådan et fitnesshus i LA, ikke? LA Trainer. Nå ja, Ja. det kan de andre. Vi ser jo ikke engang Adidas. Fuck. Vi må bare sætte sådan en beep over. Nej, du må jo godt sige Adidas i en bil. Ja. Adidas er rigtig gode. Nu savsøger de i hvert fald ikke. Fodboldtøj, der kan der langt. Det er bedre. Nej, fodbold er god. Hvorfor gør det helt skævt? Hvad fuck? Det kan skævt, prøv at se. Og så tager det sådan mere med. Det kan ikke køre lige. Min.
vi enige om. Nu er det lige, ikke? Okay, Emil, lad mig lige. Emil, jeg kan så også dreje på det, ikke? Prøv at se, der er små bånd, der følger efter. Det er så også. Emil, der er små bånd, der følger efter. Okay. Jeg tror, jeg cutter nogle af de kedelige dele af det her ud. Fordi bare en rå vlog. Det stalker os. Små piger. Birks lille søster. Køb Gamings lille søster. Når jeg fik, jeg havde 20 sådan i forgårs, så var der en, der unsubbede. Så har vi en giveaway point. Ej, når jeg når 50, så har jeg en giveaway på Loadout Beta Key. Det er sådan et spil. Ja, det ved jeg ikke. Hvad? Også hjemme i den der bil, som jeg er på. Nå, der er bilen, ja. Den er rigtigt. Skal jeg gøre det igen? Den er så skider jeg bare på. Jeg skal bare få en fucking skider på det. Har du ikke lyst til? Hvorfor tog du ikke tasken med til det så? Har det ikke en taske? What the fuck? De er ikke så stor skateboard. Nu går jeg. Det er ultratungt. Jeg vil dø. Den har allerede mistet al strøm. LOL. Sådan lidt, den blinker og det hele. Fik vi det der, hvor der var, jeg var det der. Robin Hood? Ja, det fik vi. Sådan helt zoomet ind på dig. Jamen, jeg var også vild. Hvor skal vi? Jeg tror, jeg tror på en snak. Hvorfor kører vi herind? Ja, der er fedt. Det har stået den opdag. Hvor meget står tilbage? Hvordan kan det være, det går så hurtigt? Det ved jeg ikke, fordi mit kamera ikke kan finde ud af at vise, hvor meget strøm der er tilbage. Hvor lang tid tilbage? Det ved jeg ikke. Jeg går lige hjem og henter mit løbehjul, ikke? Fint nok. Du finder mig her, ikke? Jo. Hvis I subber til mig, ikke? Og I supporter mig rigtig meget, og I giver mig rigtig meget YouTube money, så kan jeg, Får I nogen af dem? Hvis I kigger på den reklame, der er lige der, tror jeg den er. Hvis de ikke allerede har trykket kryds på den. Det tror jeg, de har. Men hvis der er sådan en lille pil hernede, ikke? Hernede i bunden, så trykker du på den, så kommer der en reklame frem, som du allerede har trykket kryds på. Den kan du bare trykke kryds på igen, fordi den er ret irriterende. Det kan også have været, der var en reklame i starten, som du så, som du sprang over med 5 sekunder. Eller også så du den der World of Tanks reklame, som er skide irriterende. Som jeg alle bare vil se, fordi den er så vild og hård. Som jeg aldrig har set før. Den er fucking nederen. Men hvis I giver mig fucking meget... Jeg er klar. Ja. Please. Okay, lad os lige se. Du skal komme til en rigtig dubstep ind over. Okay, epic! Man. Og så han stoppede lige der. Som I kan se, så er Emil fucking epic til skateboard. Og som I kan se, så er jeg ikke bare sådan en fed kid, der spiller computer hele tiden. Nej, du er faktisk sådan en halv der spiller computer hele tiden. Ja. Yeah. Det er da bedre, end hvis I troede, jeg var sådan en Syleman 02-person. Ej, han kommer fra Jylland, og han er fucking nederen, så... Fuck, hvorfor sagde jeg det? Han ser nok de her videoer. Hvem? En eller anden YouTuber, der har 90 subscribers, som er dansk, som kommer fra Jylland og er nederen. Det klipper jeg lige ud.
Hvad med ham, den der dansker? Skal vi ikke lave det der god stil? Jo, selvom jeg har ikke min Bjørn på i dag. Desværre. De kan ikke blive vasket, fordi at vi kan ikke vaske lige nu. Vi har ikke nogen vaskemaskine, som dur. Altså, han kan ikke bare tage dem på igen, fordi der er sådan sket noget i hans underpants, som vi ikke behøver. Det behøver faktisk ikke snakke om. Jeff, lad os vise mærket til alle. Vi er faktisk nødt til at sende det ud, så Det var ærgerligt. ja. Vi er sådan, jeg gider ikke være wannabe god stil TV. Ja. Som er meget godt, Du skal også have Bjørn Borg eller Armani under bukser. Jeg ved ikke, tror du det var nok for i dags vlog? Jeg tror vi skal afslutte den med Peter. Den kommer snart, forhåbentlig. Kan du pause den? Nej, men jeg kan afslutte den og klippe den sammen igen. Selvom kan jeg pause den? Guys, kan man pause på den her awesome camera? Jeg ved ikke om man kan. Shit. Men da skal vi livestreame en vlog. Jeg ved bare ikke hvordan man gør det. Gå rundt med sådan en bærbar computer hele tiden. Med webcam på. Jeg tror den her der får rigtig mange views, fordi vi laver rigtig meget. Det er vores første vlog. Vi nogensinde laver på den her kanal. Vi er ikke særlig. Will James Vlogs. Vi er ikke særlig rutineret. Nej. Rutineret. Men jeg vil gerne uploade en video hver dag. Det er bare lidt svært, når man også uploader en video hver dag til sin gaming kanal. Nej, undskyld. Jeg prøver. Det er bare ret svært at få det ind i sin rutine. Hej, og undskyld for det afbrud der var, mens jeg var i gang med en sætning. Men jeg prøvede bare at, jeg cutter det nok ud. Men det har været en god dag med at lave en vlog, har det ikke? Ja. De bedste 20 minutter i hele mit liv. Ja. Og så kommer vi tilbage. Jeg tror vi laver en hver uge eller sådan noget. Jeg ved det ikke. No way. Men så ses vi næste gang. Sig farvel. Hej. Jeg skal lige, men... Ja, vi skal lige afslutte den med et awesome trick fra Emil. Lige starte sådan noget dubstep ind over igen. Okay. Og dubstep dropper nu. Wow! Emil han droppede lige the bass der, så var Peter der remixede musikken der. Vi droppede lidt sygt beat. Det er nok væk nu, tror jeg. Men vi ses. Hvordan skal vores outro være sådan? Et eller andet. Hej.